med hinanden eller debattere med hinanden, men det er jo til at tage med tilbage derfra, hvor man kommer, og sætte nogle processer i gang. Vi skifter fokus lige her nu på sidste del fra en privat virksomheds opfinderlaboratorium til i stedet for at sidde i det offentliges maskinrum. For nu skal vi høre om det offentliges muligheder og betingelser i en globaliseret verden. Økonomien er benhård, og det kræver en stram styring. Men hvilke forskellige styringsparadigmer sætter dagsordenen for udviklingen af den offentlige sektor? Hvis velfærden skal gentænkes, så det i højere grad handler om inklusion, altså lov til at deltage, end det handler om ret og krav til forskellige ydelser, hvilke styringsredskaber kræver det så? Det skal vi høre om nu, hvor I skal byde velkommen til Claus Meigaard, der er selvstændig konsulent inden for offentlig velfærdsudvikling og styring, og tidligere topdirektør i det kommunale. Velkommen til dig. Tak. Ja, tak. Jeg har glædet mig vildt meget til at komme her og tænke at få lejlighed til at være sammen med alle lederne i en stor kommune. Altså når man kigger ud over salen og tænker, hvor mange fagområder, der er repræsenteret, hvor mange forskellige sider af menneskers liv I har fat i. Det er stort set nok alle vigtige aspekter og sider af menneskers liv, som I har fat i til sammen. Hvor meget I skaber sammen, og hvor meget I vil kunne skabe sammen. Fordi mange af de udfordringer, som vi kommer til at snakke om her, det er nogle, hvor løsningerne ligger meget i den interne dialog imellem jer. Der er også nogle eksterne parter, der er vigtige, Ove. Men der meget kan lade sig gøre, hvis der er en velfungerende styringsdialog her. Og styring, det handler dybest set om, hvordan vi orkestrerer den dialog imellem de forskellige fagområder og de forskellige niveauer med henblik på at skabe de her nye løsninger. Men så løsningsrummet er faktisk her i meget høj grad. Min opgave er blevet at lidt lægge mig i forlængelse af de to tidligere oplæg af O. Kari Petersen og Ole Tangskov. Og så prøve at sige, hvad betyder det egentlig for styring, og hvad betyder det for vores arbejdsformer i en stor dansk kommune? Det er min opgave. Og det har jeg tænkt mig at gribe an sådan der. Jeg vil prøve at lige tage fat i de der oplæg, der, som I nu har hørt, og prøve at rise op, hvad er det for nogle udfordringer, vi egentlig får beskrevet, der rækker ind i organisationen til os, der er her. Og hvad er det så for nogle forskellige svar? Og der har jeg så taget udgangspunkt i sådan den forvaltningspolitiske debat lige nu, også internationalt, hvor der egentlig er de her tre meget vigtige skoler. Dem, der prøver at opfinde New Public Management, lave en version 2.0. Der er et nyweberiansk program, stærkt forankret i Aalborg blandt andet. Og New Public Governance, det er sådan tre diskurser. Jeg skal nok komme ind på, hvad betyder de for vores måde at anskue udfordringerne på og angribe de her styringsmæssige udfordringer. Så vil jeg slutte af med at være sådan rimelig konkret og prøve at give nogle anbefalinger til, hvordan kunne man sætte nogle rettesnore ud for udviklingen af styringen i en stor kommune. Så det er gangen, det er slagplanen i mit oplæg. Hvis vi lige prøver at tage afsættet udfordringerne, så kan I se, at jeg har egentlig prøvet at tage de to temaer op, globalisering og innovation, dem I har hørt om nu. Hvis vi nu lige prøver at tage den venstre side, så er der en meget stor udfordring, som handler om knaphed og behovet for stram styring. Ove Kari Petersen fortalte om finanskrisen. Han fortalte også om kampen i de forskellige stater med de store offentlige budgetunderskud. Det er jo også en kamp, der meget høj grad føres i Danmark. I sidste år blev der indgået en europæisk finanspagt, og den bliver implementeret i form af en budgetlov i Danmark, som jo sætter flere udgiftslofter for både stat og kommuner. Og det her meget stramme regime, det har jo været undervejs længe. Det har jo ligget i kommuneaftalerne i de sidste par år, at vi altså har fået nogle meget meget bestemte, meget præcise lofter og nogle meget stærke sanktioner, hvis vi overskrider det. Og jeg har tusinder af argumenter om, hvorfor det er et alt for stift system og sådan noget, men det har en meget vigtig charme, det her system, nemlig at siden at man er begyndt med de her sanktioner, så har kommunerne samlet set holdt budgetrammen. Ikke? Og
når man er sammen med folk fra Finansministeriet, så tæller det argument rimelig meget. Men det har en masse ulemper, det har en kæmpe stor skyggeside, fordi det har jo også på nogen måde ført vores økonomistyring 20 år tilbage eller sådan noget. Altså vi skal sidde virkelig med meget stram planlægning for at ramme bestemte udgiftsbeløb hvert år, altså for at holde os inden for en ramme. Og det der med at skulle videreføre opsparinger og sådan noget, det er virkelig blevet noget, man skal. Det er ikke nok at have pengene, man skal også have forbrugskvoter til at kunne bruge dem det år. Så der er kommet en masse, altså der er kommet en meget stram styring, med en meget stort fokus på at kunne ramme meget præcist. Og det at holde budgettet er jo blevet en betingelse for at være med overhovedet. Altså budgetdisciplinen er blevet meget, meget skrap. I gamle dage, der var man lidt i rådehovedet, hvis man overskred sit budget. Nu er man sådan set kriminel, ikke? Altså nu er man sådan set på kant med budgetloven, ikke? Så der er også en meget stor tendens til en retliggørelse og en retlig sanktionering af budgetdisciplinen. Så det er en meget vigtig, det er den der meget stramme økonomistyring. Men det er jo ikke nok. Vi kunne høre i Kari Petersens oplæg, pegede han jo også på de demografiske ændringer. Altså det med den aldrende befolkning. Det gør jo, at vi er ud over, at der er knaphed af penge, så er der jo også en knaphedsfaktor, der handler omkring vores omgang med arbejdskraft, menneskelige ressourcer, talent, kompetencer osv. Det er også noget, som vi skal økonomisere rigtig meget med, at vi skal kunne lære at drive tilbud og institutioner med en anderledes brug af arbejdskraft, end vi har været vant til. Så der er altså virkelig sat sådan noget ressourcestyring på dagsordenen. Og så er der en ting til, hvis ikke de her to argumenter, den finansielle klemme og den demografiske klemme, hvis ikke det var nok, så har jeg trumfkort klima- og miljøudfordringen. Ikke også? Det er også svært at argumentere imod. Det er ikke bare penge og arbejdskraft, vi skal økonomisere med. Det er også knappe ressourcer, naturressourcer. Det er CO2-kvoter osv. Altså i virkeligheden, så er vi på vej ind i en forvaltningsmæssig tænkning, hvor knaphed og nøjsomhed, eller austerity, som man kalder det ude i verden, er blevet et af de mest afgørende præmisser. Og det kunne man måske sige, at det var, det var hårdt. Ikke? Og jeg har selv siddet med store budgetunderskud, jeg skulle have barberet ned, og jeg kender det. Men det gode, den her udvikling har at give os, er, at den fordrer en meget høj grad værdibevidsthed. Vi skal virkelig være meget, meget bevidste om, hvad ressourcer er værd. En CO2-kvote, en arbejdstime, penge. Det kræver i virkeligheden, at der er store krav til os, der er i salen, om at kunne tale sammen ordentligt, fordi der er ikke plads til det spild, der kunne ligge i dårligt samarbejde, eller dårlig dialog, eller kassetænkning. Man bliver nødt til at være super fokuseret. Og derfor så er den styringsdiskussion, der kører nu, den er jo også meget fokuseret på at sætte effektmål op og sige, nu må vi styre, altså det kan kampråbet hurtigt blive, nu må vi have fokus på det, der betyder noget. Fokus på kerneydelsen. Jeg ved ikke, om I kender det kampråb. Nu må vi have fokus på kerneydelsen, siger man. Og så handler det jo i høj grad om også at kunne definere, hvad kerneydelsen er, og sætte mål for det. Og vi ser det på flere og flere kommunale områder, altså beskæftigelsesområdet har været et af de områder, hvor man nu i nogle år har arbejdet med effektstyring fra statslig side, altså med klare effektmål. Nu folkeskolen, med den reform, der forhandles lige nu, er der jo tre store effektmål, som staten vil sætte op for folkeskolen. I den sidste kommuneaftale er der sat effektmål også op, og kommuneaftalen er på vej til at blive en slags resultatkontrakt, hvor den hidtil har været sådan meget klar på den økonomiske side, og så når det kommer til indhold og effekter, har det været sådan en rodet butik, hvor der er skrevet alt muligt ind, hulter til bulter. Der tror jeg, at kommuneaftalen fremover formentlig vil gå i løbet af nogle år, blive mere struktureret, og man vil arbejde meget mere med effektstyring. Og meget af det her, det vil have begrundelsen i den der knaphedsdagsorden. Hvad hedder, at vi har ikke råd til at fjumre rundt, vi har ikke råd til dårligt samarbejde, og vi har heller ikke råd til at være dybt optaget af, hvor grænsen mellem kommune og stat går. Altså, hvor vi måske i gamle dage, den her sal, hvor KL har holdt så mange mindeværdige møder, der har vi ikke råd til længere bare at se det kommunale selvstyre som en værdi i sig selv. Det kommunale selvstyre må berettige sig selv ved at vise, at den har betydning for kerneydelsens kvalitet.
Og det vil sige, at jeg tror fremover, der vil sige, jeg vil gå, der er tendenser til integration af statslig og kommunal styring. Beskæftigelsesområdet er selvfølgelig et særligt eksempel, som adskiller sig lidt, men jeg vil også i mit oplæg komme ind på børne- og ungeområdet, hvor man kan se tendens til, at der dannes partnerskaber mellem stat og kommuner, baseret på effektmål, der skabes udviklingsinitiativer som Ny Nordisk Skole og andre ting, hvor staten også engagerer sig ind i udviklingen, den faglige udvikling i kommunerne. Så det vil sige, at det her partnerskab, den der tæthed, den tror jeg også, vi vil se blive trimmet en masse steder, og jeg tror ikke bare, man kan henvise til kommunal selvstyre som en eller anden klenode. Man er nødt til at hele tiden argumentere for den autonomi, man har, ud fra at den faktisk gavner kerneydelsen, og det gør den heldigvis på en rigtig mange områder. Så det er den stramme dagsorden, der står derovre. Så er der jo også en anden dagsorden, og det er innovation. Og det er jo det med, nu har vi strammet op og fokuseret og sagt fokus på kerneydelsen. Men hvad er kerneydelsen egentlig? Der er jo ikke en eller anden sådan offentlig kanon, man kan slå op og læse, hvad kerneydelsen i den offentlige sektor helt præcis er. Det er jo noget, der hele tiden forhandles. Og det, der sker nu, det er, at mange kommuner er jo faktisk i gang med at gentænke kerneydelsen. De er i gang med at innovere kerneydelsen. Altså, de er ved at innovere måden, de arbejder med byudvikling på, bymiljøer, og de er ved at innovere måden, de arbejder med velfærd på. Og egentlig, i forhold til Ole Tangsgaards oplæg, så er det jo interessant at se, at i løbet af få år, er der rigtig mange kommuner, der også er begyndt at bruge metodologier på innovation. Altså, da jeg var med i de... Eller, det, jeg kan huske, jeg har været med til, sådan, da innovationsdiskussionen startede, det var sådan meget en løsende projektkultur, og nu skal vi ud og have nogle gode idéer, og hvad sker der, sådan noget. Siden da har jeg set metodeværktøjskasser, jeg har set, man lavede tværgående innovationsdrenge på tværs af kommunal forvaltning, og man bygger programorganisering op, man bygger altså en tiltagende grad en slags tværgående organisering op omkring innovationsopgaven, og derfor var dit oplæg meget interessant, fordi det også afspejler noget, der sker i kommunerne. Men hvad er det, der innoveres? Kai Petersen var jo meget inde på det her med den nye måde at håndtere udvikling af bymiljøer og lokalsamfund på. Og det kan jeg også genkende. At det der med, at det ikke længere bare handler om at planlægge fysiske strukturer, men vi planlægger liv. Vi planlægger fællesskaber. Da jeg startede en kommune, så var fysisk planlægning noget, der sad nogle år i teknisk forvaltning og lavede. Og så når de for eksempel havde udlagt noget areal til et nyt parcelhuskvarter, så kom så nogen som jeg ind i billedet, for jeg skulle så sørge for, at der var børnehaver og skoler der. Ik? Og det var den form for samarbejde, vi havde tværgående. Nu er det meget mere intenst, fordi nu siger vi, hvad slags liv vil vi have? Hvad er det for en kvalitet af liv? Hvad er det for en kvalitet af fællesskaber? Hvad er det for nogle byrum, vi vil have? Og så tænker vi hus og veje bagefter. Og i nogle kommuner kan man se, at det afspejles ved, at man slår kulturområdet, planlægningsområdet sammen, så det bliver by- og kulturforvaltning. Det har jeg været med til i Odense, ikke? Hvor man begynder at tænke indholdet. Så hele den der fysiske planlægningsdiskussion bliver meget en diskussion af liv og af fællesskaber og måder at være sammen på. Og så egentlig afledt af det, så strukturer. Og det er jo spændende. Men også på den borgerrettede velfærd sker der en omtænkning. Og Lene nævnte lidt mit slogan, at jeg tror, hvis man skulle sætte sådan en overskrift for den udvikling af den borgerrettede velfærd, så er det jo meget, at den i højere grad går fra, at velfærd er ret til en ydelse, til at velfærd bliver ret til deltagelse. Og det vil sige, det kan man jo se på en række områder. Der er sikkert en masse her, der arbejder med dagtilbud og skoler, og nogle af jer må have arbejdet med inklusion, gætter jeg. Og inklusion, det er jo det er en debat, der har kørt på i over 10 år. Først hed det rummelighed, og nu er det inklusion. Men det er jo en debat, der egentlig handler om, at vi på et tidspunkt sagde, at hvis børn havde et bestemt læringsvanskelighed, hvis de havde en bestemt diagnose, så havde de ret til et bestemt specialtilbud, der så ud på en helt bestemt måde. Det har aldrig været helt så firkantet, men nogle gange er det lidt blevet opfattet sådan. Ikke? Man har en diagnose, man har ADHD, derfor skal man gå en ADHD-klasse. Det vi er ved at omdefinere det til, det er at sige, jamen vi har pligt som kommune til at kunne skabe læringsmiljøer, der inkluderer næsten alle børn. Det vil sige, det er en ret til deltagelse. Vi har pligt til at kunne lave
læringsmiljøer, udvikle læringsmiljøer, der tilbyder meningsfulde deltagelsesmuligheder for stort set alle børn. Og det er jo en anden måde at definere velfærd på. Det er defineret som en ret til at være deltager. Hvis man går til arbejdsmarkedsområdet nu, så har vi jo i gang med en reform af førtidspensionsområdet, hvor man vil dæmme op imod tilgangen til førtidspension fra unge mennesker, og begynder at tænke i at sige, at vi skal lave ressourceforløb, vi skal lave rehabilitering. Det er igen at tænke i noget højere grad i retten til deltagelse. Du har ikke ret til en ydelse, hvor du kan sætte dig ud på sidelinjen af samfundet, men du har ret til, at vi skaber meningsfulde måder, du kan deltage på, du kan udvikle dine kompetencer og dine talenter. Og hvis vi nu som tredje eksempel på den her gentænkning af velfærden, tager de gamle, så er der jo hele den her rehabiliteringsdiskussion. Før sagde vi, okay, du har dårlige ben, og så nu har du ret til, at vi vasker dit køkkengulv, går ud med skraldet og henter mad til dig hen i butikken. Nu siger vi i stigende grad, jeg ved godt, det er ikke 100%, og sådan, men i stigende grad siger vi, nu har du ret til genoptræning. Nu har du ret til, at vi genoptræner dig, så du selv kan. Du har ret til, at vi arbejder med dit netværk, så I selv kan. Og kan I se, det er en ret radikal. Altså fra vugge til krukke er vi faktisk i gang med i stigende grad at gentænke, hvad velfærd er. I mine øjne rimelig sympatisk at tænke deltagere og medborgerskab som en gennemgående rød tråd i velfærd. Og det er noget, I kun kan tænke på tværs. Altså, der er virkelig brug for sammenhæng i den her sal, ikke? Så vi er ikke bare i gang med at gentænke bymiljøer, men vi er også i gang med at gentænke, hvad mener vi, når vi siger velfærd? Og til det her, der hører der jo også en gentænkning af måden og arbejdsdele mellem det offentlige og erhvervslivet, som Ove var meget inde på, men også denne frivillige sektor. Civilsamfundet, at vi begynder at tænke mere og mere det at skabe velfærd som samproduktion. Det tror jeg, at det der co-production lige nu er en sådan, det er et af de mest sexede ord, der findes i rigtig mange lande lige nu, når man diskuterer velfærd, så er det der co-production. Jeg er mere romantisk anlagt, så jeg kan ikke lide det der produktion, om det der offentlige laver, så jeg siger samskabelse. Altså det er, vi er jo ikke bare sådan nogen, der producerer ydelser, vi skaber det gode samfund. Så der kan I godt se, det er jo ret. Altså, så hvis vi kan lige lokalisere os i en kontekst, hvor vi altså har knaphed på stort set alt, inklusiv CO2-kvoter, og så har vi en velfærd, vi er ved at tænke om. Og i forlængelse af det er jo også en kommunal organisation, der også er nødt til at bevæge sig for at afspejle de her nye helheder. Så har vi noget af det styringsdilemmaer, som jeg godt vil tage afsæt i. Og der er mange dilemmaer, og jeg vil egentlig tage to frem, der ikke står deroppe, som var med i oplæggene. Ove talte om et dilemma, der hedder forholdet mellem institutionen, den enkelte institution som autonom, som en, der følger sin egen interesse, over for helhedstænkning og være en del af fællesskabet. Det er jo et dilemma. Og det er et meget reelt dilemma, jeg sagtens skal forstå. Hvis jeg er institutionsleder og bliver holdt benhårdt op på, at jeg holder mit budget, at jeg har tilfredse brugere, at det fungerer godt, hvor meget er jeg så parat til at få ofre for helheden? Og det handler jo meget om, hvordan man tilrettelægger styringen. Har vi bygget nogle incitamenter ind, der gør, at man bliver nødt til at tænke meget på sig selv og sin egen institution, ikke? Så der er et vældig dilemma, man kan være fanget i, hvis finansieringsmekanismerne, hvis det bliver baseret på brugerbetaling, frit valg eller konkurrence, og man er nødt til helt fornuftigt at tænke på, at jeg skal have min butik til at køre, og hvis jeg kommer ud med et minus, så med de her meget, hvor budgetfolk er blevet meget intolerante her i de sidste år, ikke? Så er det en hård nød at komme op og få skideballen, eller fyresedlen, altså... Så hvordan lærer vi at tænke tværgående? Det er i hvert fald en styringsmæssig dilemma. Og det andet, som Ole Tangsgaard havde fat i, det var det med kort og lang sigt. Du fortalte det der med, at vi kan ikke lave en businessplan før langt hen i en udviklingsproces. Det kender jeg godt.
Jeg har siddet, når vi lavede innovationsprogrammer i Odense, så skulle vi lave sådan en business case. Og der var masser af mine fagfolk, der kom og havde alle mulige rigtig gode idéer til forebyggende indsatser, som vist nok vil betale sig om 15 år eller sådan noget. Ikke? Og det er enormt svært, når man styrer det der budget. Kan vi få lov til at tænke langsigtet? Især når den statslige styring jo er blevet så etårig, som den er. Ja, jeg har skulle over til jobcenteret og skulle låne penge til at lave unge indsatser. Hvis jeg nu lovede, der kom færre arbejdsløse, kunne jeg så få nogle penge til at lave noget forebyggende. Og det er svært at love, vil jeg lige sige. Så budgetfolkene synes ikke, det var en god idé at lave sådan en lånekasse. Så der kan være masser af incitamenter mellem ens egen interesse og fællesskabet, og mellem det korte og det lange sigt. Og ellers så vil jeg gætte på, at nogle af jer I også oplever den her proces, at kunne være klemt mellem hensynet til at skulle spare og til at udvikle kvalitet. Det er jo en af de ting, vi skal kunne udvikle kvaliteten, gentænke vores ydelser i en situation, hvor knaphed er et grundvilkår. Og det er jo rigtig udfordrende. Det, jeg møder mange, der føler sig klemt her og siger, gud, jeg skal lave inklusion, udvikle nogle helt nye kvaliteter i læringsmiljøer, men jeg har de samme penge, som de nu er bundet på de og de CPR-nummer, på de og de børn, der, og det kan jeg ikke bare ændre på. Altså, det er en svær en. Så er der en anden en, som vi typisk siger, at vi vil gerne udvikle en mere ubureaukratisk kultur med plads til innovation og til at lave fejl. Men samtidig så har vi jo meget standardisering stadigvæk. Og der er en del også i givet lovgivningen nogle bureaukratiske krav om at kunne dokumentere. Så nogle gange så hører jeg offentlige ledere, der føler sig fanget i det krydspres, mellem at de på den ene side antydes, at de har masser af bureaukratisk flæsk, de kan afvikle, og der er sikkert masser, der kan bruges meget bedre, men gud noget at trøste dem, hvis de har en dårlig sag og ikke kan dokumentere, hvad de har gjort. Jeg hørte Bettina Post i radioen, hvor hun blev bebrejdet eller udspurgt, hvorfor socialrådgiverne ikke handlede mere resolut, kom ud af døren og sparkede døren ind til de familier, der var i vanskeligheder. Så sagde hun, i sidste uge ringede I og spurgte mig, hvorfor vi ikke var bedre til at lave planer og dokumentere vores indsatser. Ikke? Hun oplevede det som to modstridende krav det ene øjeblik. Hvorfor er dokumentation i sagerne ikke i orden på den anden side? Hvorfor handler I ikke resolut? Ikke? Det kan man godt. Man kan godt blive lidt paf nogle gange, når man skal balancere de her krav. Eller kravet om, at nu er velfærd det samproduktion. Det der fantastiske ord. Så vi skal skabe det sammen med borgeren. På den anden side, så er der jo rigtig mange, der gerne vil sige, at vi skal kunne sætte nogle standarder for ydelserne. Og hvorfor skal det være så forskelligt fra lokalsamfund til lokalsamfund? Det taler lidt imod det der med at samskabe. Eller vi har det med hierarki. Er vi en del af et hierarki, en fast styringskæde? Eller er jeg egentlig mere en del af det netværk, der er i mit lokalsamfund, og den brugerbestyrelse, jeg har, og de relationer, vi har i lokalsamfundet? Kunne jeg forestille mig, at det er skoleledere, dagtilbudsledere, plejecenterledere, være fanget en gang imellem. Og kontrol og tillid. Alt det her, det viser nogle dilemmaer, som styringen skal kunne håndtere. Nogle dilemmaer, der bliver skærpet i den udfordring, vi har, som følger globalisering og kravet om mere innovation. Det gør jo virkelig, at det bliver meget mere spændende at være offentlig leder. Fordi man får lov til virkelig at komme op på den der stegepande, hvor der er godt varmt om fødderne. Ikke? Og så handler det om at holde sammen på stegepanden. Men det er ikke altid det, vi gør. Vi holder ikke altid sammen. Nogle gange så spiller vi dilemmaerne imellem hinanden. Og det er måske det, jeg er mest bekymret om lige nu i forhold til offentlig styring. Det er sådan set ikke det, at vi har få penge eller skal spare det. Det synes jeg er en spændende udfordring. Det er egentlig heller ikke det, at vi skal innovere, eller at det er politisk, det vi laver, og der er mange forskellige meninger om det, og man kommer i avisen og sådan noget. Nej, det er egentlig kvaliteten af styringsdialog, jeg er bekymret om. Fordi alt det der skal vi nok klare, hvis vi, os der er her i rummet, hvis vi kan tale ordentligt sammen. Men er det det, der altid sker? Altså, jeg har i hvert fald identificeret et mønster i meget styringskommunikation, som jeg kalder dilemmaspillet, hvor man egentlig italesætter de her krydspres, og så appellerer man til næste niveau om at tage det på sig. Finansministeren står her om ikke så lang tid, når der er kommunaløkonomisk forum i den her sag, og så vil han jo appellere både til, at man holder budgetterne, men også at man leverer varen, og kvaliteten skal være i orden.
Det vil så det, over foråret, så vil der være en masse opspil til kommuneforhandlingerne til juni, hvor man vil fremlægge en masse tal, der viser, at kommunerne har masser af potentiale, og hvis alle gjorde det lige så effektivt som Skjern eller sådan noget, så vil det se pokkers godt ud, og der vil være et kæmpe potentiale at hente ind. Og så kommer kommuneforhandlingerne, hvor KL vil blive malet op i et hjørne, og KL vil aldrig nogensinde kunne sige nej. Fordi KL skal berettige det kommunale selvstyre, og det at være en spiller i det her spil, det er at tage et dilemma på sig. Det er sådan, man viser det. Så kommer dilemmaet videre til os, der er sådan, eller jeg var så kommunal leder, men det kommer videre til det niveau. Og ved I hvad? Da jeg var direktør, så var jeg enormt stærk tilhænger af decentralisering. Jeg synes, det var rigtig godt. Og jeg havde så meget tillid til, at mine fagchefer de nok skulle finde de kreative, innovative løsninger på de dilemmaer, vi havde. Så jeg var super anerkendende. Jeg ved, hvor dygtige I er, og jeg ved, at det kreative potentiale findes ude hos jer. Og så på den måde så sejlede dilemmaet videre til næste niveau i kæden. Ikke? Men altid meget båret på en kommunikation, der er meget anerkendende, tillidsbaseret og venlig og decentraliserende, så flytter dilemmaet sig. Og så har jeg som mænd også oplevet fagchefer og institutionsledere, der er meget anerkendende og tror på selvstyrende teams for eksempel. Ikke? Og så siger jeg, at det er helt sikkert, at det er jo ikke mig som leder ude på skolen, der ved, hvordan man løser det med inklusion. Det er jo nok jo også i høj grad det, der sidder ude lærerteamsene. Og så på den måde, så kan man altså risikere, at på den her bølge af tillid og anerkendelse, der sejler dilemmaerne ud til frontmedarbejderne. Det er set. Altså, nu sidder I fuldstændig stille og lamslået, som om, at det har jeg aldrig nogensinde, og det er nok aldrig sket i Aalborg. Men nogle gange så formidles dilemmaerne videre relativt ufordøjet. Jeg kan også nævne andre eksempler. Altså, hvis man... hver gang man for eksempel så laver et effektiviseringsprogram, der er baseret på meget abstrakte betragtninger, det har jeg selv været med til, ikke? At sige... bedre indkøb, eller fælles det ene, eller fælles det andet, det giver det potentiale. Så det er også nogle gange en måde at sende presset videre, fordi den argumentation, man står med, er relativt abstrakt i forhold til de problemer og bekymringer, som man oplever i frontlinjen. Og det vil sige, det er en styringskommunikation, som tager meget af den her kompleksitet og sender den videre. Og en forsker, der hedder Dorte Petersen, der sidder på CBS, har sådan set prøvet at vise, at den dobbeltkommunikation, jeg her nævner, nemlig delende tillid, anerkendelse, selvstyring, decentralisering og den anden side kontrol og sanktioner, har været en dobbeltkommunikation, der sådan set har været borgerne bærende for offentlige reformer i lang tid. Hun kalder det disparate governance, det der med, at man pendler mellem anerkendelse og tillidsbenet og så kontrolbenet. Og det muliggør en række strategier, som vi kan have, når vi mødes i styringen. Og en af strategierne, den der er vores nok simpelst at have, det er fundamentalisme. Det er lavet som om dilemmaerne ikke findes. Altså det er som om kun den ene side findes. Altså, og nogen har vi jo ansat til at være fundamentalister. Budgetchefer vil vi gerne have, siger, budgettet skal holdes. Og så gør sig blind for alt muligt andet. Man kan også være... decentral institutionsfundamentalist, ikke? Hvis man siger, nu lukker vi havelån ud til os, og vi skal bestemt ikke have noget med den onde kommune at gøre. Sådan. Altså, det kan jeg ikke... Altså, det er... Sådan, det findes også ledere, der kommer tilbage fra forhandlinger inden på forvaltningen og siger, hvor jeg kæmpede, og jeg sloges, og... men jeg fik ikke så meget igennem, men nu er vi her, og så går man ind og lukker døren og tænder et lejrbål, tager hinanden i hænderne. Og nyder varmen. Og fundamentalisme er rigtig godt, fordi det giver korpsånd. Altså, det giver fællesskab, og jeg kan heller ikke bebrejde ledere, at de nogle gange gerne vil demonisere omverdenen, fordi det giver lidt sympati til dem, og at være offentlig leder er et hårdt job. Så det at have den varme. Og det kan også godt være vigtigt i nogle situationer. Jeg tror, man skal bare være klar over, hvornår man er fundamentalist. Men så er der heldigvis andre strategier. Den anden, det er jo så at hygle. Og det vil sige, at man siger et og gør noget andet. Og der er en forsker, der hedder Niels Brunson, der har prøvet at eftervise, at de politisk styrede organisationer kan kun eksistere, hvis man kan dekoble tale og handling.
Og det er, jeg har hyklet en hel del. Altså det er for eksempel, hvis jeg tager rundt og holder sådan nogle, som direktør tager rundt og holder sådan nogle flower power oplæg om, vi skal dele dilemmaerne og kompleksiteten og skabe tættere kommunikation imellem os. Og ved siden af det har jeg haft mit eget benhårde driftsstyringssystem, ikke? Som har været med til at sende dilemmaerne videre ud i kæden, i den organisatoriske kæde. Ikke? Og der kan man godt sige, at det er en form for hykleri, det er at skille tale og handling ad. Det kan være vigtigt. Brunsons argument for hykleri, det er, at i en politisk styret organisation bliver der sagt så meget, at hvis handlings- og produktionssystemet skulle afspejle det alt sammen, så vil det gå i stå. Så på en eller anden måde, så er et produktionssystem nødt til at gøre sig delvist døv eller selektivt hørende i forhold til det politiske system. Og det kalder han dekobling, eller en nødvendig dekobling. Fordi ellers så vil der være som, at det politiske system lever af uenighed, og det lever af at nuancere og sige, at du sagde det, men jeg mener nu ikke helt det, jeg mener lidt noget andet. Og hvis et produktionssystem skal være sensitiv over for alt det, det vil den ikke kunne. Og der er også nu, når vi er i gang med citater, James March, han siger, at en hykler er et, det var måske det, jeg var der, et dårligt menneske, der er på vej til at blive et godt menneske. Der er jo en overgang. Der er en overgang, hvor man kan sige det rigtige, men ikke kan gøre det i den udvikling. Ikke? Så hykle. Men så kan vi jo selvfølgelig også lære at reflektere. Skabe en styring, der er mere reflekterende, hvor vi prøver at tale om de forskellige incitamenter og logikker, der er i spil. Blandt andet tale om, hvornår har vi brug for at være fundamentalister. Det er jo helt, det er jo fair, at en nu sidder direktionen her. Altså det er jo fair, at hvis man har en pressesag, hvor man må udtale sig på 20 sekunder, så kan man ikke nå at sige, når der er nogle børn, der er blevet væk. Men det er jo et meget stort dilemma, og jeg sidder her og prøver at forholde mig åben og reflekterende for den store kompleksitet i sagen. Der er man nødt til at sige noget, der sådan virker lidt bedre pressemæssigt, og det kan godt være lidt mere bestemt. Og der beskadiger man måske nogle relationer, eller man kommer til at overse noget kompleksitet, men nogle gange er fundamentalisme vel i orden. Andre gange kan man jo også være ærlig omkring, at man er nødt til at skille tale og handling ad. Så refleksion er godt, og det sidste, det er jo så, gud, kunne vi også arbejde med en eller anden form for åbenhed og oprigtighed? Altså kunne vi skabe en styring, hvor vi lærte at dele kompleksiteten? Hvor vi lærte på en eller anden måde at være i det sammen? Det synes jeg er en spændende udfordring. Nu når I alle sammen er her, kunne vi jo tale om det. Altså kunne vi lægge dilemmaerne på bordet, kunne vi finde måder at være i dialog med hinanden på i styringen, hvor man kunne snakke om de svære ting. Hvor den lærer eller pædagog, der synes inklusion er svært, ikke bare får et abstrakt svar om, at alle børn har ret til deltagelse. Altså hvis man nu står og siger, jamen det er jeg sgu egentlig enig i, men det er svært at gøre det her. Jeg har været med til at give mange abstrakte svar på konkrete bekymringer, og kunne man lære at få en anden kvalitet af dialog? Og det er det, jeg er nysgerrig efter. Det er det, jeg vil prøve at finde svar på. Og det, jeg synes også, det er rigtig vigtigt at gøre det her. Fordi I har et ledelsesgrundlag, som jo siger, at I er ude på åbenhed. Altså, jeg synes, det er et fantastisk godt ledelsesgrundlag, I har. Men det er også meget ambitiøst. Jeg har bare skrevet nogle af styring via visioner og værdier. Det er godt. Færre processer, social kapital, og tillykke med det der fine resultat med sygefraværet. Altså, det er kanon godt gået. Der er jo forskning, som viser, at social kapital har utrolig stor betydning for produktivitet. Ikke? Så det, at I har valgt at satse på det, men det kræver jo også, det kræver en masse, det kræver åbenhed, ikke? Det kræver, at folk forstår, at vi skaber en kultur af retfærdighed, af samarbejde, tillid. Og det er jo en meget krævende måde at styre på. Jeg vil sige, at der kan man jo godt være fundamentalist og hykler en gang imellem, men man er nødt til at være nogenlunde ærlig om det. Så det, I har sat jer for, som jeg og demokratisk dialogbaseret ledelsesstil, det, I har sat jer for, synes jeg er smadret flot. Og jeg synes også, det er meget godt udtrykt ved den måde, I er sammen på nu. Men det er jo meget krævende også. Altså, det er jo ikke en gratis omgang, det der. Og det ved I jo udmærket godt, det er jeg helt klar over. Men det, jeg tænker på, hvad er så konsekvensen? Og jeg vil nu prøve at tage de der tre styringsdiskurser, der findes både i Danmark og internationalt, og sige, hvordan vil man se på det der?
med de tre, ud fra de tre forskellige generelle diskurser. Skal vi prøve det? Ja, jeg var ingen protest lige nu, men altså, det er jo sådan, at fingere dialog eller sådan noget, ikke? Men det ene svar, det er New Public Management version 2.0. Det vil sige, at den gamle version af New Public Management, vi udviklede der i 80'erne og 90'erne, det var jo en måde at skabe mål- og rammestyring på, men hvor man havde meget fokus på hierarkiet, at det handlede om at definere mål og indgå kontrakt omkring hver enhed. Altså hver børnehave skulle være en lille virksomhed med en målsætning. De var bundet op på en kontrakt til forvaltningsniveauet osv., var man bundet opad til. Kommuneaftalerne kunne så måske også gå hen og blive en slags kontrakt på et eller andet tidspunkt, ikke? Det var så meget med fokus på hierarkiet. Så i midten af 00'erne, så kom regeringskvalitetsreformen, hvor de prøvede at tale om det her på en helt anden måde. Der prøvede de at sige fokus på kerneydelsen. Ikke så meget se på hierarkiet, men starte ud hos borgeren, og så sige, hvad er det for en værdi, hvad er det for en effekt, vi skal skabe? Og så rulle baglæns og sige, hvad betyder det så? Og egentlig være lidt mere kold over for, hvilke organisatoriske grænser man overskrider. For det her handler om at definere en samlet værdikæde med afsæt i borgeren. Det er jo stærke sager. Og i 2008 kom der så en lille bog fra Rambøll-konsulenterne, der hed Når måling giver mening. Jeg ved ikke, om nogen af jer har læst den. Den var rigtig god, meget, meget udtryk for den tænkning. Og det er også den bog, der i dag sådan kan findes meget afspejlet i Finansministeriets styringsvejledning. Og det baserer sig egentlig på, at vi bygger et styringssystem op med, at vi sætter effektmål. Vi definerer effektmål for hvert af de store områder for byudviklingen, for børn og unge, for de erhvervsaktive, for de ældre, de handicappede osv. Så definerer vi effektmål op, og så går man i gang med at udvikle det, som i den her sprog hedder forandringsteori. Det vil sige, at man begynder at lave en teori for, hvordan man hvordan sammenhængen er mellem indsatser og effekter. Det vil sige, at man laver kausale hypoteser. Jeg tror, Ole havde noget med hypoteser med. Man begynder at lave kausale hypoteser, og så begynder man at teste det, de antagelser, man har. Og det er der hele kommuner, uden at have bygget sin budgetproces op omkring, at man i byrådet i løbet af et år, en valgperiode, kommer igennem og laver effektmål for de store områder. Og så arbejder man på et meget højt overordnet abstraktionsniveau med forandringsteori. Frederiksberg Kommune har gjort det her til også en fælles tænkning, at alle skal kunne fremlægge forandringsteorier. Det vil sige, det er jo ikke et krav om en standardisering af det, vi går og laver, men det er et krav om, at man skal kunne begrunde, man skal kunne opstille nogle antagelser og sige, jeg baserer det, jeg gør, på nogle antagelser om, hvordan det skaber de effekter, som vi skal nå frem til. Og så hele evidensdiskussionen knytter sig jo også til den. Den kom jo også der i slutningen af 00'erne, den her kæmpe evidensbevægelse, den må I også have væltet ind over Aalborg, ikke? Hvor pludselig vi satte spørgsmålstegn ved, hvad viden er. Ikke? Og lige pludselig jeg så folk fra Socialministeriet, der rejste rundt i landet og fortalte folk, de ikke vidste noget. Og der sad jeg en af dem, der arbejdede med narkomaner i 25 år, og fik at vide, at de ikke vidste noget, for det var anekdotisk og så videre, ikke? Altså, og der blev så lige en periode, så blev det meget unuanceret, så var der en standard for viden, og det var lodtrækningsforsøget. Ikke? Hvis man ikke havde vist det ved at lave lodtrækningsforsøg med kontrolgrupper, interventionsgrupper, tilfældige fordelinger, så duede det ikke. Der begyndte vi i Odense at slå terninger i en periode, om familier skulle have praktisk hjælp i hjemmet, hjælp til at stå op om morgenen, eller om de skulle have familieterapi. Ikke? Og jeg kan godt love jer for, at min socialrådgiver følte sig meget krænket af det der. De skulle ringe ind til SFI, så sad der en derinde, der var ansat til at sidde med den der terning. Og blev det et lige tal, så skulle de i terapi, systemisk, familieterapi, Boskolo-skolen, et eller andet. Og ellers så kom der en pædagog ud hjemme og smurt madpakker om morgenen. Og SFI havde gjort nærmest sådan en sport at vise, at det stort set ikke betød noget, hvad fanden man gjorde. Og det er også fordi, det er ret svært at vise de der forskelle. Så der blev også på det der med de der lodtrækninger, der var også godt og skidt imellem. Der var også nogen, der var ret dårlige i undersøgelser og svære at fortolke. Men det blev på et tidspunkt standarden.
Og så kom der jo konkurrence i forhold til mange andre vidensformer. I dag synes jeg, at vi er ved at være mere nuanceret, for i dag kan vi anerkende mange vidensformer. Vi siger, okay, der er noget, lodtrækningsforsøgene er gode til, der er noget, case er gode til osv. Der er også noget, hvor ens egne fortællinger og personlige erfaringer har en værdi i sig selv, og ikke bare et eller andet sådan anekdotisk spildprodukt, eller sådan noget, der er kommet ud af alle de der 25 års arbejde. Også det har en værdi. Så i dag, der skal man i virkeligheden, når man arbejder i det her styringssystem, man skal faktisk kunne lidt videnskabsteori og metode. Man skal faktisk være god til at tænke i, hvad er det for nogle kvaliteter i viden, vi lægger frem? Og hvad er gyldighedsbetingelserne for det? Det kræver det, når vi arbejder i New Public Management version 2.0. Så noget af det, som Rambøll er rigtig ikke siger så meget om, det er det der budgetteringen. Altså, hvordan formålsbudgetterer vi? Kan vi budgettere, hvor vi er mere uafhængige af hierarkiet? Det er sådan et af de der, det har jeg altid dyrket drømme om, programbudgetter og sådan nogle, der knyttet til værdikæderne. Det er lidt svært at gøre i praksis, fordi budgetdisciplin kan godt lide hierarkiet, altså det der, der er et indtidigt budgetansvar, nogen vi kan gå ud og tæve. Det er også et vigtigt hensyn i den der sanktionskultur. Og så er det der at bygge indikatorer op. Så man kan godt sige, kunne det være fremtidens ofte, kunne det være måden, vi skabte gennemsigtighed og tillid? Ja, siger Rambøll. De siger, at styringen bliver nemlig mere meningsfuld, den bliver mere åben, fordi den kommer til at handle om det, der er vigtigt. Nemlig effekterne. Så her er altså et bud på at skabe en bedre styringsdialog. Det er ved at sige, at nu tager vi fat på det, der er vigtigt, nemlig det, hvad rykker for borgeren? Eller hvad rykker effektmæssigt for erhvervslivet, eller for kvaliteten, eller for tiltrækningen af nye familier til Aalborg? Der kan I se, at det er også en måde at skabe autentisk styringsdialog ved at sige, at vi snakker om det, der er vigtigt. Så det kunne jo være en måde at forfølge. Så er der jo nogle andre. Vi skal lige have et eksempel. Altså det ultimative eksempel på det her, det er beskæftigelsesområdet. Øverst har vi de fire ministermål. Der sidder nok nogen fra jobcentret herude. Hvor er I? Og en af de fire ministermål afspejler 2020-planen, så i virkeligheden så har vi altså en kæde, der starter med regeringens 2020-plan, så har vi de fire ministermål, og så det der, det er Frederiksberg Kommune, jeg har tegnet, de har sådan en beskæftigelsesstrategi. De går så ind i det, og der definerer de en række målgrupper. Der er jo de der match 1, 2 og 3, kender nogle af jer, altså dem, der er jobklare, dem, der er indsatsklare, dem, der er midlertidigt passive, de er de tre grupper, og der er dem, der definerer jobcenteret en række undermålgrupper over. I match 2, der er der midaldrende mænd på derut og fastlåste kvinder i 40'erne osv. Og så for hver af de her målgrupper, der laver man så sine forandringsteorier. Så det bliver til sådan en hierarki, hvor der er virkelig direkte sammenhæng mellem forandringsteorien og regeringens 2020-plan. Det er ret fantastisk, og de forandringsteorier ser sådan ud. Og så laver man sine indsatser. Så her der er der en sammenhæng med, hvad den enkelte jobkonsulent laver, og regeringen. Det er jo en vision, det kunne man forestille sig, det er udbredt til andre områder, beskæftigelsesområdet, det har Ove også vist i sine bøger, har en særlig historie, særlig status, der gør, at det i hvert fald er blevet det første område. Men kunne man forestille sig, nu der er kommet tre effektmål på folkeskoleområdet, der kommer der med reformen, kunne så forestille sig, så skal I lave en folkeskolestrategi, og så lave målgrupper af elever. Ja, I kan lige våge på at indføre match 1, 2 og 3 for børnene. Men kunne man forestille sig sådan en tænkning? Det kommer jeg tilbage til. Men så er der også et andet svar. Det er neo-weberianerne. Og her i byen, der har I jo Henning Jørgensen, der er professor på Aalborg Universitet. Han er neo-weberianer. Og det, som de siger noget helt andet end New Public Management-folkene. De siger, det der New Public Management er gået for vidt. Det er at indføre en tankegang ud fra erhvervslivet og trænge ned over den offentlige sektor. Og det er egentlig fremmed for en velfærdsstat. Der er en grund til, at det offentlige er organiseret på en anden måde end privat virksomhed. Der er der en grund til, fordi vi har nogle andre hensyn. Vi skal ikke bare holde loven, vi skal udøve myndighed, vi skal forvalte loven, vi skaber ikke bare nogle enkelte produkter over, vi skaber et udvidet produkt i form af retssikkerhed og demokrati og en masse bærende samfundsværdier. Så det, de siger, det er, at vi bliver nødt til at gøre op med det og vende tilbage til nogle offentlige dyder.
Ove er faktisk, undskyld Ove, jeg nu inddrager dig, du kan ikke engang svare, men i din bog Konkurrencestaten, der siger du, at den der styringssystem må legitimere sig med henvisning til offentlige dyder. Så du prøver lidt et kompromis, at du rækker i hvert fald ud efter den der offentlige etik som et andet slags grundlag. Men så siger neoweberianerne, fordi der er en grund til, at der står neo foran, de siger, at det må godt være lidt anderledes end bare klassisk bureaukrati. Der må godt være lidt mere responsivitet over for brugerne. Man må godt have nogle brugerråd og brugerbestyrelser, og man må godt have nogle andre typer af samme dialoger med brugerne. Og vi må også godt have mere fokus på resultaterne. Så det er sådan en slags bureaukrati med et menneskeligt ansigt, men meget stor respekt også for professionerne, hvis I læser Henning Jørgensen, den der Kvaliteten, der blev væk. Det er fra 2010. Han vil sikkert gerne komme og forklare. Det er også unfair at bare tage ham op sådan. Men her kunne I skabe en styringsdialog, der bliver meningsfuld. Hvorfor? Fordi er I bygget på et offentligt ethos, på nogle offentlige dyder, som ligesom var i kulturen. Så det var et andet svar. Så er der New Public Governance-folkene. Det er dem, der siger, at det her det er nu blevet så komplekst, man kan ikke kun have én styringslogik. Vi kan ikke bare have den der hierarkiske styring gennem mål og resultat. Vi kan heller ikke bare have det der bureaukrati, hvor det ligesom ligger i kulturen og reglerne og embedsmandsrollen. Vi er nødt til at skabe løsningerne, det var Ove også lidt ind på, i samarbejde mellem virksomheder, fonde, frivillige organisationer, folk ude i boligområdet, offentlige aktører, i nogle forskellige netværk. Så det er en forskellig, hvor der egentlig er mange forskellige logikker på spil. Nogle, der repræsenterer det her rigtig meget, det er jo Eva Sørensen og Jakob Thorfing, nogle af de forskere, der er på RUC, de snakker meget om netværksstyring. Så det vil sige, der må man skabe en forhandlet orden mellem alle de her forskellige logikker. Og hvad gør man konkret? Jamen det, hvis man har et problem, så foreslår de meget den der hands-off-styring. Det vil sige, at det offentliges rolle, det er at iværksætte en fortælling, sætte fokus på nogle problemer, bringe nogle folk sammen, støtte lidt med nogle penge, hjælpe med sekretariatsbistand, understøtte et netværk uden sådan rigtigt, og blande sig i det sådan direkte. Det er sådan en måde. Og hvor finder man så noget? Jo, vi kender det jo inden for idrætslivet. Altså, der er idrætssamvirker og sådan en slags netværk. Det har man gjort i 100 år der i hvert fald, ikke? Så kender vi det i boligsocial indsats, ikke? Det er jo også nogle netværk, hvor man det er boligorganisationer, frivillige virksomheder, der arbejder sammen. Men det, og måske kender vi det også i nogle af OU's eksempler omkring det der med nye partnerskaber omkring byudvikling med erhvervsliv, fonde osv., der går sammen. Og der må det offentlige styre mere hands-off, så kan man også styre hands-on. Og det er at gå ind og blande sig mest ved at facilitere og løse konflikter. Nu er de ude i det her boligområde, de er gået sort, de kan ikke lide hinanden og sådan noget. Så kommer der en sød konsulent ind fra kommunen og prøver med lidt assertion og girafsprog og systemisk det ene og det andet, og så får man blødt knuden op. Og her bliver styringens meningsfuld, men det er jo fordi, at den giver plads til, at de involverede kan finde mange logikker. Og nu skal jeg bare lige, for min tid går også, nu skal jeg bare lige give et eksempel på en kombinationsmodel, og det er den styringsmodel, der er undervejs på folkeskoleområdet. Der har vi jo faktisk vi har jo nu med den nye regering, der har vi så fået de der effektmål, der er på vej. I hvert fald hvis reformen bliver til noget, hvad den gør, ikke? Og den har egentlig været forankret i et partnerskab, som ministeren lavede hen over foråret, hvor folkeskolens parter var samlet til forskellige døgnmøder og diskuterede det her. Det er meget her, at målene er født. Og så er det partnerskab jo egentlig det, der har også skabt ånden i noget af det reformarbejde, der nu forhandles over efteråret og ind i foråret. Så det er jo sådan en partnerskabsmåde at udvikle en ny reform på. Omvendt så har de sagt, at man kan ikke regulere folkeskolen alene gennem partnerskab, mål og regulering. Så de har startet den her græsrodsbevægelse, der hedder Ny Nordisk Skole, hvor jeg selv også er så heldig at være med i den gruppe, der har skrevet manifest og sådan. Og det er jo et forsøg på en minister, der går direkte ud og taler til lærer og pædagoger og siger, kom med jeres idéer, og så deltager I en græsrodsbevægelse, hvor vi går så ud og hjælper. Og der er faktisk effektmål og forandringsteori, og vi bruger redskaber for resultatbaseret styring omkring den her græsrodsbevægelse. Men det er organiseret på en helt anden måde.
Og det kunne jo også, altså hvis vi nu lige bare kort sammenligner, her i Beskæftigelsesministeriet, meget stringent, formaliseret, og her har vi så en til undervisningsområdet, som faktisk også er rimelig stringent, når den bliver til noget. Men som dog er med en helt anden form for logik, fordi det, vi snakker partnerskab, græsrodsbevægelse som styringsfora. Så kunne I ikke se fremtidens offentlige styring? Der er nogle lighedspunkter, det med effektfokus osv., men arbejdsmetoden, måde at formidle erfaring ud, er ret forskellig. Så det kunne være spændende at se, hvad bliver det til på socialområdet, hvad bliver det til på andre områder. Det jeg så vil sige til allersidst her, og Line nikker, så jeg slapper af masser af tid. Men det er, at jeg prøver at give nogle anbefalinger. Fordi jeg tror, det bliver en kombimodel. Men jeg tror, det man skal gøre, mit udgangspunkt var jo, at vi skal løse svære innovative opgaver med få ressourcer, og der er masser af dilemmaer i det. Hvad kan vi gøre for at kvalificere styringsdialogen i sådan en kæmpe stor kommune som jeres? Jo, man kan i hvert fald starte med måske at gøre rammen omkring dialogen relativt enkel. Ikke? Hvis I havde mødt mig for 15 år siden, så synes jeg, at man skulle have rigtig mange mål. Man skulle lave sådan en balanced scorecard med rigtig mange nuancerede mål og indikatorer, for så kunne man indfange hele kompleksiteten. Med alderen er jeg nået til et andet synspunkt. Nu tror jeg faktisk, at hvis man skal indfange kompleksiteten, er man nødt til at arbejde med en relativt enkel ramme. Så det der, som undervisningsministeren har fat i med tre effektmål, det er måske egentlig meget godt. Behøver kommunen så at finde på sin egen? Altså kunne man rydde lidt op, fordi hvis kommunen så lægger 12 til, og så videre, ikke? Og så finder forvaltningen på lidt, og så kommer lidt for IT og personale og sådan noget, så kan den der antal af mål jo blive ret så. Men forestil jer, at vi havde relativt få mål på hvert af de store områder, som blev ved over nogle år. Det vil sige, at man havde for først havde mulighed for at lære. Ikke? Jeg har arbejdet med så mange skiftende mål, at alt, hvad jeg har lavet, har jeg lavet første gang. Jeg har aldrig nået at lave det gang to, før det blev lavet om. Altså, tænk nu, hvis man kunne bygge erfaring op langsigtet, og have en god dialog om, og få forankret de der mål. Der er nogle kommuner, der faktisk har lavet sådan en resultatkontrakt dogmeregel om hvor mange mål der må være. Og der er ikke nogen større visdom i at sige, om der må være tre mål eller fire mål. Men det kan være godt ligesom gå på slankekur og sige, ej, jeg skal sgu kunne rumme det i tre mål. Effektorienteret mål. Så skab kontinuitet. Så det med færre proces, I skriver om, det er skide vigtigt. Altså, jeg tror rigtig meget, hvis vi gerne vil have, at vores frontmedarbejdere forstår de mål, forstår det, der sker, så det med, at processerne er gennemskuelige, at de er klare, man ved, hvornår man kan deltage. At det ikke er noget, der laves over natten eller hastes igennem. Det, forskningen viser jo i høj grad, at folk faktisk vil æde beslutninger, de er lodret imod, hvis de har tillid til kvaliteten af processen. Så kan man faktisk æde noget, man synes, det bliver sgu ikke, det er ikke min kop te. Men omvendt, hvis først medarbejderne fatter mistillid til kvaliteten af de beslutninger, der træffes, hold da fest, så kan de dekoble, og så kan man styre, hvor meget man vil, fordi der er rigtig stor evne i sådan en stor organisation til at afkoble styring. Så det der med feedback, tydelig ikke ydmygende feedback, det har jeg fra Hans-Henrik Knob. Det er altså det, at når vi skal have tilbagemeldinger på mål, de fleste af os vil gerne have meget reelle tilbagemeldinger på, hvor godt det går. Men ingen af os kan lide at blive eksponeret og ydmyget. Altså måske, jeg ved ikke, om der er nogen, der lige har den. Men er nogen af jer, hvis nogen har prøvet at være igennem sådan en pressesag, eller et eller andet, hvor man virkelig er blevet udstillet som dummerne, ikke? Altså, eller da undervisningsministeren lige kører de der 17 skoler over med... Det tager ret lang tid at oprette en af en nogenlunde gejst. Men det betyder jo ikke, at vi skal have sådan en positiv psykologi-agtig, alle er gode, og nu klapper vi af det hele. Altså det hader, for det kan de godt gennemskue, vil jeg bare lige sige. Det er ifølge positiv psykologi giver det jo også lige så meget depression, som hvis man bliver straffet for alt, hvis man bliver ros for alt. Man vil godt have reelt feedback, fordi så finder man, at man gør en forskel. Så det der med at fjerne distraherende faktorer, kan vi forenkle? Og kan vi som ledere sparke udfordringer til side? Det var jeg meget imod i min ungdom. Der sagde jeg til alle ledere, at kompleksitet skal håndteres, det kan ikke reduceres. Og så fortalte jeg af lederne, at de levede et hyperkomplekst samfund, hvor der altid var mere på spil, end de kunne gave over. I dag synes jeg faktisk,
at man som leder har et ansvar også for at forenkle nogle ting. Altså hvis man har lavet de der tre mål på folkeskoleområdet, så kan det godt være, at man ikke også lige kan komme rende med en skraldesorteringskampagne og eller et eller andet og sige, det her det er også smadret vigtigt, og det har vi lige fundet på. Så det der med også at kunne holde sig, og jeg er selv projektmand og udviklingsmand, så jeg har enormt svært ved at afholde mig fra at sætte ting i værk, men altså fjern distraherende faktorer, skab nogle koalitioner. Det der strukturer, og det taler vi faktisk meget op imod sådan en resultatbaseret styringsmetode, ikke også? Den der, jeg viste fra Finansministeriet, den er der ikke noget galt med. Hvis kvaliteten af dialog er i orden. Ikke? Den kan blive frygtelig, hvis der er en ringe, hvis der er dilemmaspil og dårlig kvalitet. Hvis der er en høj kvalitet af dialog, kan effektbaseret styring fungere smadret fint. Så det her, det kunne være noget. Men så er der jo også lige den sidste del, nemlig, at det der bliver jo ikke bedre end dialogen, som sagt. Og dialogen, det kommer altså meget, det er meget afhænger af os, hvilken kvalitet af dialog, hvad kvaliteten af vores egen deltagelse. Hvad er det for en opmærksomhed og nærvær, I selv investerer i de møder, I går til? Hold da fest, jeg tror 80% af de møder, jeg har deltaget i, mange af dem har været rituelle. Eller, altså, hvor meget har vi, hvor vi har gentaget nogle bestemte rutiner og spil? Og det skal der jo også til, for det er også med til at holde sammen på en organisation. Ikke? Men tænk den der oprigtighed og åbenhed, hvis vi kunne træne os i den. Vær undersøgende i dilemma af... Nogle gange kunne afholde sig fra handling bare et øjeblik, mens man undersøger. Ikke? Sproglig diversitet og dynamik, det er noget, jeg arbejder lige nu meget med, om kan man gøre effektstyring bedre ved at kombinere det med narrative metoder, for eksempel. Altså, når folk skal lave forandringsteori, så min erfaring er, at de meget tit beskriver deres kodeks, hvordan ting bør hænge sammen. Eller i Odense lagde jeg mærke til, at de sørgede for at nævne alle de politiske indsatsområder af alle kasserne. Og så blev det jo ikke deres oplevelse eller deres erfaring, vi fik fat i. Så blev det jo, hvad de sådan troede var rigtigt. Så derfor finde metoder til at komme ind til den erfaring. Og nogle gange så det at begrunde forandringsteorier i narrativer. Vi arbejder også med narrativer med politikerne omkring deres valg af effektmål. At de arbejder sig igennem ved at løfte politik ud af en række fortællinger. Så det er det at kunne acceptere forskellige genrer, og det er måske det pædagogiske område egen, altså der er narrativ og en metode, der har meget medvind, men det har det ikke nødvendigvis alle steder. Så tillid, som jo er en grundkategori i jeres. Hvordan kan man gøre det? Tillid er jo ikke noget, man kan styre sig til. Men vi kunne jo måske vende os til at bruge tillid som den disciplinerende mekanisme, for det at skulle leve op til tillid er jo meget krævende. Det er jo en meget krævende styringsrelation. Der er ikke noget sådan hippie-agtigt over tillid. Tillid er jo noget, man virkelig, hold da fest, ikke? Er værdig til tillid. Ikke? Og det måske skulle man til at differentiere frihedsgraden og sige, dem der egentlig performer godt, de får meget plads. Det kunne vi gøre med også i forhold til staten med udfordringsretten. Dem, der har gode resultater, drop elevplaner, drop kvalitetsrapport, altså drop mange af de her lovkrav, lave udfordringspakker til dem, der performer godt. Mens dem, der, altså hvis man performer dårligt, og så siger man heller ikke vil lære andre, og man ikke vil følge, altså det er sådan, der er vi der, hvor der kræver det tættere styring. Og så endelig den her kultivering af nærvær. Så kunne man forestille sig det, kunne man forestille sig i virkeligheden måske en måde at arbejde med sådan en resultatbaseret styring, men kombinere det måske med nogle af de her mere netværksbaserede styringsformer. Kombinere det med et rigt sprog omkring mål og resultater og forandringsteori. Det tror jeg faktisk, og jeg kan faktisk se mange tegn på, det er også af de tanker, der gøres omkring en styringsreform i staten lige nu. Så det er mit input til jer. Det fortæller jo ikke helt, hvordan I kommer igennem globaliseringen og innovationen, men det giver i hvert fald nogle rammer for, at I kan skabe en dialog af en meget høj kvalitet. Når I også er startet så godt, som I er, og I er samlet her, og det er jer, der sidder med alle eller løsninger, nu lyder det sådan dilemmaspilsagtigt. Jeg ved, at jer, I kan nok finde løsninger på det hele, men det er jo i høj grad gennem den dialog, at I skal finde vejen. Og hvis I vil vide mere, eller hvad nu man siger, så har jeg skrevet en bog, som kommer her til april, hvor jeg skriver meget mere om det. Så nogle af jer, hvis I har lyst til at læse noget, så kan I få fat i den der.
Tusind tak for jeres opmærksomhed. Tak skal du have for inspirerende oplæg og gode råd, og tak for, at der ikke er noget, der skal kastes terninger om, kan man måske sige, efter din gennemgang af det. Hvis nu har du været inde og kigge på værdigrundlaget for Aalborg, og hvis man nu sidder sådan som leder her og gerne vil gøre det så godt som muligt, hvilke nogle faldgrupper er der så for at nå frem til de visioner og værdier, der ligger? Altså, faldgrupperne er vel, en faldgruppe kan jo være at sige, at jeg tror, at den her udvikling af styring, den nødvendigvis skal komme fra toppen. Jeg synes, det er naturligt, at det kommer fra toppen. Altså det, men faldgruppen kan jo også godt være, at man ikke selv gør noget. Altså i virkeligheden kan man jo også selv som decentral leder invitere sin forvaltning til en anden form for dialog. Ikke? Hvis man oplever, at der er dilemmaspil, hvis man oplever, at der bliver presset rundt med problemerne, og man ikke får en tilstrækkelig grad af oprigtighed, så kræver det jo en modig handling et eller andet sted. Så en faldgruppe, det kunne jo være, at man siger, at det er nok dem her oppe ved de forreste borde, der skal ordne med det. Fordi man kan sådan se, i virkeligheden kan udviklingen jo starte rigtig mange steder fra. Og som vi hørte før fra Ole Tangsgaard, at der er så meget viden, som man måske ikke altid ved, når man sidder på det øverste lag, så derfor så kan det være godt. Hvordan det får man... kan jeg godt sige, at det har jeg selv prøvet. Der er langt ud til det. Er det. Til, men hvordan får man så systematiseret, at man har de her fora? Hvordan gør man det? Er det noget, man skal have etableret og sat på et skema, eller hvad? Nu kender jeg ikke jeres jo så tæt, men min erfaring er, og derfor risikerer jeg at sige noget, I allerede gør, men min erfaring er i hvert fald, at det er enormt vigtigt, at man omkring de enkelte forvaltninger får de decentrale ledere engageret, også i den strategiske dialog. Altså for institutionsledere tættere ind også, og deres viden tættere ind omkring kvalificeringen af de oplæg, man giver til politikerne. Altså det tror jeg både giver både ejerskab på institutionsniveau, men det giver simpelthen også mere viden og bedre basis. Bedre idéer. Ja, så meget af det handler om de lederfora, I helt sikkert har, og som jeg ikke kender, men kvaliteten af dem er sindssygt vigtigt, og man kan nå rigtig langt, hvis man får bygget. En anden ting, det er jo selvfølgelig de politiske udvalg, at hvis man skal arbejde langsigtet med mål, så kræver det jo også, der en politisk opbakning til det. Altså det kræver jo også, at man er parat til politisk at sige, nu sætter vi nogle mål, og vi holder kursen, ikke? Også selvom det flimrer lidt, ikke? Eller at man har en god etik omkring enkeltsager, kritik af enkeltsager. Jeg havde da nogle politikere i Odense, der altid ventede, til de fik en redegørelse og sådan noget, før de gik ud og smadrede også i pressen eller sådan noget. Ikke? Så nogle ting er jo vigtige for at have den tryghed og struktur i dialogen. Nu kom du med et eksempel fra Christine Antorini på, hvordan man laver, hvad skal man sige, en større sådan forandringsproces på skoleområdet. Men hvis nu man sidder her, der kommer det jo så ovenfra. Hvis nu man sidder her og siger, jamen jeg vil egentlig som leder begynde at lave om på den måde, som det kommer til at være velfærdssamfund i fremtiden. Nu skal jeg sørge for at skabe nogle rammer, i stedet for at give nogle ydelser. Hvis man selv vil gøre det, har du sådan nogle bud på, hvor man starter? Det er jo meget farveafhængigt, må jeg altså lige sige. Ikke? Ja, men jeg tror, altså hvis jeg sådan virkelig skal generalisere, ikke, så tror jeg, det er sjældent, man kan gøre det alene. Altså hvis man nu er leder i en daginstitution, så er det sjældent, man kan gøre rigtig meget alene omkring sin daginstitution, skabe godt miljø omkring den og godt samarbejde med lokalsamfundet. Men man må jo tit have nogle andre med, man må jo have skolen med, man må gå ud og invitere og få nogle af de her interessenter omkring det. Sidder man på jobcenterområdet og skal udvikle et eller andet til match 2 midaldrende mænd på det rute eller sådan noget, så handler det jo også... Så kalder også, man dem ikke det i invitationen, vel? Så kræver det i hvert fald, at man kan involvere... Og det vil sige, det at være inviterende og arbejde i partnerskaber, det er i hvert fald... Altså, det er din bedste bud. Ja, det er i hvert fald, hvis jeg skal være så generel. Ja. Men her er det jo meget generelt, og så bliver det mere specifikt, når man kommer ud. Så i første omgang, tusind tak til dig. Og så får I jo alle sammen muligheden for at tage det mere generelle over og gøre det specifikt i jeres egne forvaltninger eller afdelinger, eller hvor I nu opererer henne. Her i første omgang, og vi ved godt, at klokken er ved at være mange, og maven begynder at knurre og alt det der, men vi er sådan lige på det sidste, og synes, at det kunne være en rigtig god idé, I fik lejlighed til, ligesom vi gjorde ved efter Ove Kaj Petersens indlæg i første del,
og lige summe på, hvad det er for nogle refleksioner og tanker, det har sat i gang at høre Claus Majgaard. I må selv om I vil gøre det helt fælles, men ellers så tag 5 minutter med sidemanden og 10 minutter ved hele bordet, inden at vi ligesom siger, at vi har været det hele igennem. Men i hvert fald, hvad har det sat i gang af tanker fra Claus Majgaard til jer? Hvad kan